Jeg vil lige vise dig nogle fodøvelser, som er super gode til at mobilisere dine led ned i fødderne. Al den bevægelse, du laver i løbet af dagen, den kraft, det genererer, når jeg sætter den ene fod ned, det vandrer faktisk hele vejen op og går på kryds, altså går på tværs herom i mit sacroiliacasled og vandrer op i den modsatte side. Så en dårlig afvikling eller en dårlig mobilitet i fodledet og i alle ledene nede i foden på den ene fod kan faktisk have indflydelse på, om vi oplever knæsmerter, om vi oplever hoftesmerter, rygsmerter, hele vejen op til skuldersmerter og nakkesmerter, også underlivssmerter. Så det er en rigtig god idé at give lidt kærlighed til sine fødder. Så den første øvelse, der skal du sidde, så du sidder komfortabelt. Sæt den ene fod op her, så du har fat, eller kan få håndfladen mod underfoden. Og så skal du bare flette fingre ved dine tær. Og se, om du kan få fingrene sådan hele vejen ind, sådan så du har roden af fingrene inde imellem tæerne. Og det kan godt være, at man lige skal hjælpe det lidt på vej, for det er ikke altid, man sådan er vant til at have så meget ind imellem tæerne her. Men se, om du kan komme hele vejen herind. Grib godt fat. Den anden hånd sætter jeg her på min ankel, så min tommelfinger er nede i mit svang, og den anden på oversiden. Og så vrider jeg de her to modsat hinanden. Og det kan godt være lidt stramt. Det vil det sikkert være hos rigtig mange. Når vi har sko på, så får vi ikke bevæget de her led, medmindre vi går med nogle sådan helt bløde sko. Men det er de færreste, der gør det. Så de her led har behov for at kunne bevæge sig i forhold til hinanden, for at vi kan afvikle nok kraft, når vi går, når vi står, når vi skal løbe, når vi dyrker sport, eller i det hele taget bare når vi færdes. Så bagefter, bare lad fingeren blive her, så kan du lige vride dine tæer frem og tilbage. Ja, og så prøv en gang at lave cirkler. Wow. Og det kan godt sådan lige knæge og brage lidt derinde. Det er helt okay. Det må det gerne. Og den anden vej rundt. Ja, og så prøv en gang at slippe den. Og så prøv en gang lige at kigge på de to fødder i forhold til hinanden. Måske kan du mærke, at der er sådan en skabt plads imellem tæerne. Du kan måske, se om jeg kan vise det her, de er møgbeskidte. Sprede dine tæer langt i forhold til hinanden. Det er rigtig godt at kunne sprede. At have så meget kontrol i sine tæer og muskler i sine tæer, at man kan sprede dem i forhold til hinanden. Du kan også se en farveforskel på de to fødder måske. Så lad os lige tage den anden også. Se om du kan få fingrene ind imellem. Der kan godt være forskel her. Lad os sige det med det samme. Der er nogen, der er mere... Den ene fod kan være mere smidig end den anden. Og så igen tager jeg fat med den modsatte hånd her, og så vrider jeg lige foden fra side til side. Vi skal bagefter lave en stående øvelse også. Men altså de her øvelser, hvis du vil lave dem dagligt, din tær og resten af din krop vil takke dig for det. Det er også en god idé at gøre det inden din sport. Så hvis du løber eller dyrker styrketræning eller hvilken som helst sport, hvor du skal bruge dine fødder, er det en god idé at have dem mobiliseret inden. Så kører dem frem og tilbage her. Og også selvom du ikke dyrker sport, inden du skal ud og gå tur, eller om morgenen, når du står op, eller om aftenen, når du går i seng. Prøv en gang at lave de her. Og som du kan se, dem her kan jeg jo sidde og lave på sofaen foran fjernsynet, hvis det er det, jeg vil. Eller mens mit barn leger nede ved siden af, så kan jeg godt sidde og gøre det her. Medmindre jeg leger med aktivt selvfølgelig. Og rundt i en cirkel. Og den anden vej. Yes. Og så lige tjek.
hvordan den har det. Kan du sprede dine tæer langt væk fra hinanden? Godt. Det næste skal du op og stå. Og hvis du har behov for noget at støtte dig til, så kan du tage en stol. Det er som sådan nemlig ikke en balanceøvelse. Men det jeg gør, det er, at jeg står på det ene ben og sender det andet ben lige tilbage. Det kan være, jeg skal vise den fra siden her. Der. Så her prøver jeg ligesom at få et stræk i det her led. Mit ankelled på forsiden. Så er jeg op på oversiden af tæerne, og så presser jeg hælen sådan lidt skråt fremad i sådan nogle små ryg. Så presser lidt og slipper. Presser lidt og slipper. Presser lidt og slipper. Og presser lidt og slipper. Godt. Så vender jeg foden lidt udad, hælen lidt udad. Så hvis man ser det forfra, det var den lige. Så tager jeg hælen lidt udad, så jeg er ude på ydersiden af min ankel. Og så igen presser og slipper. Pres og slip. Pres og slip. Pres og slip. Og så tager jeg foden en lille smule ud til siden. Kom op på store tåen. Vender hælen indad. Så nu er jeg på indersiden af mit ankelled. Og igen her. Presser lidt ned og slipper. Og hvis det her går i store tåen, så kan man lige lægge en pude under. Heromme. Eller stå ude på græsset, som jeg gør. Så bliver det også blødt. Så er det blødere underlag. Godt. Og så prøv en gang lige at sammenligne de her to fødder. Nu hvor du lige har mobiliseret ankelleddet på den ene. Jeg kan sådan tydeligt mærke en forskel. Jeg har faktisk lidt en fornemmelse af, at det her ben det er blevet længere. Så for at jeg ikke skal gå rundt og være skæv hele dagen, så tager vi også lidt andet ben. Så send det først lige tilbage. Presser ned og slipper. Ned og slipper. Tager den lige fra siden her også. Så skubber ned. Skubber. Ned. Og så vend hælen udad, så du er ude og støtte ud omkring lilletåen. Og skub ned. Pres. Pres. Især hvis man går meget i stive sko eller går på høje hæle, så vil man jo være meget, så vil man være heroppe, så man får ikke så godt et stræk der på forsiden. Og så lad os lige tage foden ud til siden, så du er ude og støtte på stortåen. Og igen presser ned og slipper. Så det er den her del af ankelleddet, hvor vi laver et stræk på forsiden og mobiliserer de her knogler i forhold til hinanden, de her led. Vil også være med til at klart forbedre den måde, du kan afvikle og generere kraft nede fra dine fødder. Sådan. For det er jo dine fødder, der skal bære dig hele livet. Så hold dem stærke, hold dem sunde, hold dem mobile. Det gør resten af dit bevægeapparat, at det fungerer bedre. Håber du nød det. Ha' en dejlig dag.